Jeg mistede min mor for mange år siden af kræft. Og vi fik en meget kort tid ved hospiceafdelingen. Men det var en vigtig tid for mig og for min familie, fordi vi mødte nogle mennesker, som var vant til at dele og arbejde med de døende og døderne. Det er en meget speciel gruppe mennesker, som kan det. I 2009 blev vi inviteret af Hospice Djursland til at spille til deres årlige mindekoncert i Brejlende Kirke. Og det er en dejlig oplevelse, hvor alle sygeplejerskerne de står op, og de læser navnene af dem, som er gået bort. Og de pårørende de er inviteret til at være med. Og det var noget af det stærkeste, jeg oplevede, og det var noget, som var mega inspirerende. Vi besluttede, at vi vil gerne give noget videre til den her gruppe mennesker. Dem, som er på vej ud, dem, som er pårørende, dem, som er caretaker, sygeplejerske. Så vi laver en samarbejde med Dorit Simonsen, som var hospiceleder i Djursland og Hospice Djursland. A broken smile.